Den slog da. Prøv igen. Så starter den. Hvad starter den på? Oh yes. Easy. Oj. Det går så smooth. Jeg forstår ikke, hvad den kører på, den der. Hvor fanden er... Ja, hvor fanden får den her noget brændstof fra? Det er ikke fra... Kan det være den suger det på de tanker? Det er da den første diesel, jeg har set, dengang behøver brændstof for at køre. Det er økonomi. Det er Åh, yes. Jeg finder ikke, hvad den kører på. Nej, ja. Den kører bare. Åh, yes. Så starter den lige igen. Det kan være. Fuck, det er fedt. Det var fandme nemt. Easy fix. Vi har ikke gjort noget. Nej, vi har bare givet den strøm. Vi har ikke engang givet den brændstof. Nej. Det er den ikke brug for. Nej. Det der Bowman diesel der, det kører bare ud. Det kører bare uden. Det kører bare på luft. Det er fandme godt. A great success!